Foregående rytter sluttede anden fase med 0 fejl i tiden 26,61. Vi vil gerne have næste rytter på banen. Det er start nummer 10, Emilie Nielsen på Kongålands Tasan. Start nummer 11, Therese Munkholm bed sig klar i pit. Og start nummer 12, Emma Toxic bed sig klar. Foregående rytter sluttede anden fase med 4 fejl i tiden 27,00.